Jeg vil vise, hvordan man afkalker en Nespresso Pixo-maskine. Det, man skal bruge, det er noget afkalkningsmiddel fra Nespresso. Om man kan bruge noget andet, det ved jeg ikke. Så skal man tjekke, at sin kapselbakke her, den er tom. Så skal maskinen være tændt. Så skal vi have en beholder. Her er det en magretiskål på en... Der er plads til afkalkningsmiddel, og her i, der er jeg fyldt op med en halv liter vand og et prøv afkalkningsmiddel. Så det vil jeg så føre på plads. Så den fører på plads. Jeg vil også tage kapselbakken ud. Så giver det lidt mere bedre plads til magretiskålen. Og så kommer fifet herop, der sidder to knapper. De skal holdes ind i 3 sekunder, indtil de begynder at blinke. Det lykkedes ikke lige helt. Vi prøver lige igen. Se, nu står det og blinker. Og den lille kop betyder start. Og den store kop betyder stop. Så lad os prøve at afkalde den en gang her. Så er den snart ved at være færdig med at afkalke. Der er ikke mere. Den stopper faktisk selv, og det man så skal gøre, det er, at man skal tage beholderen her, og vi tror lige, vi tømmer på det sidste afkalkning her, og det skal vi køre den igennem en gang til. Og den trængte til det. Vi monterer den lige igen. Og så kører vi hele processen en gang til. Altså herover den lille knap, det var start. Nu er andet gennemløb af afkalkningsprocessen gennemført. Nu er det blot at lade maskinen køre igennem med rent vand. Så... Jeg vil blot tage min beholder af og fylde den helt op med rent vand, og så skal den køre igen. Nu er beholderen fyldt op med rent vand, og nu skal den så køre igennem. Og jeg trykker bare start igen. Nu er Nespressoen kørt igennem med helt rent vand. Man kan eventuelt gentage processen, hvis man ikke er sikker på, at den er blevet helt rent. Vi vil jo have den bedste kaffekvalitet som overhovedet muligt. Nu er der kun én ting tilbage, og det er at stoppe processen. Man skal blot gentage det der, ligesom man startede. Det er at holde de her to knapper, stor kop og lille kop, inden samtale i 3 sekunder. 1, 2, 3. Ja, jeg trykker bare på en anden knap, så det er måske bare det, der skal til. 3 sekunder at trykke på en knap, så stopper den i hvert fald.